Det berømte vers med skinkerne, Inge. Hvor har du det fra? Jamen, det er egentlig Lis, der har haft det. Nå. Det brugte hun tit som sådan en tale, når hun skulle ud og tale et eller andet sted. Okay. Og det er Mogens Lorentzen, der har skrevet det. Jeg regnede også med, at vi skulle have den med her. Ja. Ja. Det synes jeg, det vi skulle. Ja, men jeg har et hav af ting sådan. Men det dejlige, det er jo, at du ikke holder dem på dig selv. Du Ja. deler du med de andre. Ja, det kan jeg godt lide. Sammen. Skal vi tage de 3 koner og skinkerne? Ja, det er det. Ja. Eller ja, skal vi have den med? Den nu er åben nu. Ja, det er det. Der boede engang på et torv i en by 2 koner, som handlede med skrammel. Den enes butik var patentlig og ny, mens den andens var slusket og gammel. På et skilt hos fru Flink kunne købe og se, der var et lager af møbler og antikviteter, mens at genboen, hun, Madame Henke, var kun maskendisk, maskendask, maskendiser, vendte samme slags varer og priser. Et år blev det krig, det gik frygteligt på, under mangel og misvækst og krise. Folk købte ind, hvad de bare kunne få, som de aldrig før plejede at spise. Og den smukke fru Flink og den sky Madame Henke, de købte sig hver en drabelig skinke. Den er god til at have til at ty til at tage til. Når man skærer sig beskeden skive, kan man holde sig længe i live. Det kneb med humør, det knirkede med mad, da man nåede til ende på året. Fru Flink gik på loftet taknemmelig og glad, og hun klaskede sin skinke for låret. Vi er begge 2 skabte til glæde og lykke, og hun valgte bestandigt det fineste stykke. Og hun sagde, mens hun skar, ja, man ved, hvad man har, og i dag vil jeg have det bedste, for at mennesker har godt af at feste. Men kendt på madame, hun fandt det for groft. Nu i tider, hvor alt skulle svinke. Hun kravlede op på sit støvede loft og betragtede sin røgede skinke, og begyndte at snitte og rive og rykke i bestandigt det mindste appetitlige stykke. Og hun sukkede træt, mens hun rystede let på sit grå og bekymrede hoved. Det er godt at have noget til gode. Men krigen fik ender, og skinkerne hang som 2 ben, der blev til krykker. Fru Flink havde spist hver eneste gang af bestandigt de lækreste stykker, mens den grå Madame Henke i vinterens tider havde spist af bestandigt de tørreste bidder. Og sådan kan det gå, og sådan kan man få både fordel og bagdel af lårene på den selvsamme velskabte årene. Men se denne vise give dig et vink, for så vidt som vise kan vinke, at hvis ikke du gør som den smukke fru Flink, men gør som den sky Madame Henke, vil der komme en dag, hvor det er for sent at fortryde, hvad du har fortænkt og forment, og tag aldrig din sorg for i morgen på borg. Du skal derimod tværtimod vide og benytte din glæde i tide.